For dem, der ikke kender mig, kan jeg sige, at jeg var kollega med Hans Erik Nissen i over 7 år, mens jeg var lærer på LMH fra 1984 til 91, og har kendt Hans Erik fra 1970, da han begyndte på højskolen som forstander. Der var jeg på hans første elevhold. Så det er efterhånden over 45 år siden, vi lærte hinanden at kende, og vi havde også den glæde at ses, ikke sådan hver anden uge, men nu og da, sådan til fester og ellers ved andre lejligheder. Så det har været et langt liv, vi har fået lov til at kende hinanden og haft stor glæde af det. Og ellers ikke mere om hvem jeg er, for nu drejer det sig jo om Guds ord. Og det er jo tredje søndag i fasten, som vi hørte, og vi er i anden tekstrække. Og det betyder, at vi på side 1087 finder teksten til i dag, nemlig fra Johannes evangeliet, det 8. kapitel, fra vers 42 til 51. Og der står sådan: Jesus sagde til dem: Hvis Gud var jeres far, ville I elske mig, for det er fra Gud, jeg er udgået og kommet. Jeg er ikke kommet af mig selv, men det er ham, der har udsendt mig. Hvorfor forstår I ikke, hvad jeg siger? Fordi I ikke kan høre mit ord. I har djævelen til far, og I er villige til at gøre, hvad jeres far lyster. Han har været en morder fra begyndelsen, og han står ikke i sandheden, for der er ikke sandhed i ham. Når han farer med løgn, taler han ud fra sig selv, for løgner er han og far til løgnen. Men jeg siger sandheden, derfor tror I mig ikke. Hvem af jer kan påvise nogen synd hos mig? Når jeg siger sandheden, hvorfor tror I mig da ikke? Den, der er af Gud, hører Guds ord, men I hører ikke, fordi I ikke er af Gud. Jøderne sagde til ham: Har vi da ikke ret i at sige, at du er en samaritaner og besat af en dæmon? Jesus svarede: Jeg er ikke besat af en dæmon. Jeg ærer derimod min far, men I vanærer mig. Jeg søger ikke min egen ære. Der er en, der søger den, og han dømmer. Sandelig, sandelig, siger jeg jer, den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evighed se døden. Amen. Teksten til i dag er en del af en større samtale, Jesus førte med nogle jøder. Og hvem disse jøder var, får vi et første indtryk af allerede lidt forud for dagens tekst i vers 31. Her fortælles det, at Jesus indleder en samtale med, som der står, de jøder, som var kommet til tro på ham. Med et sådant udgangspunkt skulle der være den allerbedste grobund for en god og berigende åndelig samtale. Jesus siger til dem: Hvis I bliver i mit ord, er I sandelig mine disciple, og I skal lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer frie. Disse ord er fyldt med evangeliets herlige løfter om at kende sandheden og at leve i den virkelige frihed. Men disse jøder hører ikke ordene som et glædesbudskab,
de betragter dem som fornærmende og fordømmende ord. De føler sig trådt over tæerne af Jesus. Hvad er det dog for meninger, han har om os, at vi ikke skulle være frie? Vi er Abrahams efterkommere og har aldrig trællet for nogen, indvender de imod ham, vers 33. Det er tydeligt, at de ikke har forstået hans budskab. Og Jesus ser sig dermed nødsaget til at skærpe tonen over for dem ved at sige i vers 37, jeg ved, I er Abrahams efterkommere, men I vil have mig slået ihjel, fordi mit ord ikke når ind til jer. Der er noget særdeles underligt over denne samtale. Det angives, at den ene samtalepartner var jøder, der var kommet til tro på Jesus. Og de fører en klar bekendelse, når de siger i vers 39, vor far er Abraham. Med denne bemærkning vil de udtrykke, at de lever troens liv med Gud, sådan som det også var tilfældet med deres forfar Abraham. Det er hans tro, de efterfølger. Og videre siger de i vers 41, vi har kun én far, og det er Gud. Der er med andre ord tale om jøder, der tror både på Gud og på Jesus. Sådan fremstår de i hvert fald i det ydre. Men i samtalen med Jesus kommer der en anden sandhed om dem for dagen. Der er en konflikt, en uoverensstemmelse mellem den bekendelse, de fører over deres læber, og så deres hjertes tro. På dem passer ordene fra profeten Esajas' bog, kapitel 29, hvor Herren siger, dette folk dyrker mig med munden og ærer mig med læberne, men deres hjerte er langt borte fra mig, og deres gudsfrygt er tillærte menneskebud. Derfor vil jeg stadig behandle dette folk på underlig og sælsom måde. De vises visdom skal ødelægges, de kloges klogskab til intet gøres. Vi bliver her stillet over for den dybt foruroligende og særdeles uhyggelige sandhed, at det lader sig gøre at føre troens bekendelse med munden, og så alligevel være bedraget og stå uden for Guds rige. Og dermed er temaet for dagens prædiken også givet os en dag, hvor vi har en meget alvorlig tekst at være samlet om. Temaet er selvprøvelsen. Og den hører med til et ægte og sandt kristenliv. Flere af fastetidens tekster har for øvrigt et særligt fokus på selvprøvelsen. Bogholderen
i et firma fører regnskaberne. Tallene placeres i debit eller i kredit. De kan se smukke og rigtige ud alle sammen, som de står der i kolonnerne. Men bogholderen kan alligevel have lavet fejl med størrelsen af beløbene og placeringen af dem. Der er måske en afstemning ind imellem for at kontrollere, at alt er i orden. Og det gælder også, når det drejer sig om troens liv. Sæt nu, at jeg har fået anbragt min tro i en forkert kolonne, eller fået den forsynet billedligt talt med et fejlagtigt tal, så regnskabet ikke stemmer, når jeg engang på dommens dag skal frem for himlens Gud. Det ville jo være aldeles frygteligt. For så går jeg jo fortabt til et evigt helvede. Paulus siger i 2. Korinterbrev, kapitel 13. Det er måske ikke et vers, der tit høres fra prædikestole, men i dag skal det høres fra 2. Korinterbrev, kapitel 13, vers 5. Rensag jer selv, om I er i troen. Prøv jer selv. Ved I ikke, at Jesus Kristus er i jer? Ellers står I ikke jeres prøve. Den dag et menneske kommer så langt, at det ikke længere mener, at det nu og da har brug for selvransagelse, der er troslivet udslukket og eksisterer ikke mere. I teksten fra Johannes' åbenbaring, som vi fik læst op for lidt siden, hører vi om en kristen menighed i Efesos, som netop var kendetegnet ved, at de havde glemt selvransagelsen. Stor kristelig aktivitet udfoldede menighedsmedlemmerne rigtig nok. Alligevel gled troen langsomt, men sikkert ud af deres liv og blev til ydre handlemåder og leveregler. Og Jesus må sige til dem, og du kan næsten se Jesus foran dig, dybt bevæget og med stor bedrøvelse i sit indre. Jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Husk derfor på, hvorfra du er faldet, og omvend dig. Hvordan skal så indholdet af denne selvprøvelse og selvransagelse være? Er vi i stand til overhovedet at foretage en ret bedømmelse af os selv i åndelige spørgsmål? Bibelen taler flere steder om, at det er muligt for et menneske at leve med en falsk tro, uden at vide, at man er bedraget. Paulus siger i 1. Korinterbrev, kapitel 11, hvis vi agtede på os selv, ville vi ikke blive dømt. At agte på sig selv i den mening, vi har her, vil sige at se på sig selv med sandt vurderende øjne. Og det troende menneske, der gør det, vil ikke blive dømt
og vil ikke gå fortabt. Hvorfor ikke? Fordi vi i en nøgtern selvanalyse så ville komme til klarhed over og dybt i vort hjerte erkende, at vores eneste redning og frelsesmulighed er Jesus. Men i afsnittet hos Paulus, som jeg citerede fra, fremgår det også klart, at vi ikke er gode til at agte på os selv. Vi er meget godtroende i forhold, der angår os selv og vores åndelige tilstand. Vi opdager ikke let, at der er noget fundamentalt i vejen med os på dette område. Derfor fortsætter Paulus også med at sige, når vi dømmes af Herren, når han taler stærke og alvorlige ord ind i vort hjerte, så det gør ondt i os. Når vi dømmes af Herren, opdrages vi, for at vi ikke skal blive fordømt sammen med verden. Den bedste form for selvransagelse og selvprøvelse, du kan foretage, det er at åbne alle portene ind til dit liv for Gud. Hver eneste en af dem. Og så give plads for hans vurdering og dom af dig. På den måde undgår du at blive bedraget i livets vigtigste spørgsmål og blive fordømt sammen med verden. Det er ikke rart at skulle sige det, men intet er så let som dette at slumre ind i sin tro. Og derfor lyder det også til os fra Efeserbrevet. Vågn op, du som sover. Stå op fra de døde, og Kristus vil lyse for dig. Det er netop det, der skal ske i selvprøvelsen. At Kristi lys stråler ind i dig og belyser de mørke dele hos dig. Dem, der vil tage kvælertag på din tro. I samtalen med jøderne lader Jesus sit lys falde ind over deres indre for at vise dem, hvor alvorligt det står til med dem. Og hans lys afslører to ting om dem, der gør det klart, at deres tro på ham ikke er ægte. Og hvad er så de to prøvesten på den ægte tro? Det viser Jesus os meget tydeligt i dagens tekst. Han siger til jøderne i vers 42, hvis Gud var jeres far, ville I elske mig, for det er fra Gud, jeg er udgået og kommet. Den ægte tro er aldrig uden kærlighed til Jesus. Den kristne tro er ikke først og fremmest respekt for Jesus eller lydighed mod ham. Nej, den er kendetegnet netop ved kærlighed til ham. Vi elsker, siger apostlen Johannes. Vi elsker, fordi han elskede os først. Og det er præcis samme sag, Jesus har fremme
over for menigheden i Efesos, når han siger, jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Kærligheden udtrykker et samliv, en forbundethed, en afhængighed. Da Peter var faldet i fornægtelsens synd og blev mødt af Jesus senere ved Tiberias sø, spurgte Jesus ham ikke. Læg mærke til det. Han spurgte ikke, angrer du, Peter? Han kunne godt have spurgt sådan, men det var ikke det vigtigste for Jesus at spørge på den måde, angrer du, Peter? Nej, han spurgte, elsker du mig? Elsker du mig? Peter havde svigtet sin første kærlighed. Men hans svar på Jesus' spørgsmål viser, at han havde fundet tilbage til den igen. Ja, Herre, du ved, at jeg har dig kær. Kærligheden til Jesus er den første og største prøvesten på, om troen er ægte. Og dette spørgsmål skal du stille dig selv. Elsker jeg Jesus? Er det kærligheden til ham, der er omdrejningspunktet i min tro? Er det Jesus, mit hjerte er optaget af? Eller er min tro blevet reduceret til tjenesteydelser over for ham, over for menigheden, over for mennesker uden for den? Er min kristendom gået hen og blevet en vanesag, en tillært livsstil, så mit forhold til Jesus mere bevæger sig på det teoretiske plan og ikke er et hjerteforhold under kærlighedens fortegn? Du må stille sådanne spørgsmål nu og da, undervejs i livet. Rensag jer selv, om I er i troen, siger skriften. Den anden prøvesten på den sande, ægte og levende tro er menneskets forhold til Guds ord. Og her er tale om langt mere end dette at holde alt Guds ord for sandt og ufejlbarligt. Jesus siger til jøderne i vers 37, og man bliver skræmt, når Jesus kan tale sådan. Men han siger i vers 37, mit ord når ikke ind til jer. Og videre i vers 43. Hvorfor forstår I ikke, hvad jeg siger? Fordi I ikke kan høre mit ord. Og lidt længere fremme lyder det i vers 47. Den, der er af Gud, hører Guds ord, men I hører ikke, fordi I ikke er af Gud. Og endelig i vers 51, den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evighed se døden. Her får vi altså tre forskellige udsagn om en og samme sag. At høre ordet, at lade ordet nå ind til sig, og for det tredje, at holde fast ved ordet. At høre Guds ord på sand troende vis, det er at lade ordet nå ind til sig. Lade sig sige af det.
bøje sig for det, give det ret, også når det dømmer, og så holde fast ved det, og lade det bestemme hele ens liv og færden. Jakob skriver sådan i sit brev, vær ordets gøre, ikke blot dets hører, ellers bedrager I jer selv. Den, der er ordets hører, men ikke dets gøre, ligner en, der betragter sit eget ansigt i et spejl. Han betragter nok sig selv, men går bort og har straks glemt, hvordan han så ud. Hver enkelt af os må spørge, når ordet virkelig ind i mig og bliver omsat i mit liv? Eller er jeg som jøderne i teksten, når al ydre pænhed er skrællet af? Er jeg så alligevel på kollisionskurs med det, Jesus forkynder, så jeg hellere følger mine egne tanker og meninger om, hvad der er åndelig ret og sandt, end at bøje mig for Jesu tale og følge den? Eller sagt på en anden måde, når Jesus gennem sit ord peger på et ømt punkt i dit liv, ja, måske endda flere ømme punkter. Når hans ord så ind til dig, eller fortsætter du med at leve, som du hidtil har gjort, uden at gå ind i det opgør med synden, som han kalder dig til? Brorson har skrevet en salme med et alvorligt budskab, der nok kan sende store rystelser ind i ens indre. Jeg er umådeligt glad for den salme, og på den samme tid, så er jeg ikke særlig glad for den salme. Det er en af de alvorligste salmer, vi overhovedet har i hele salmebogen. Men Brorson siger ikke noget, der ikke er i overensstemmelse med Guds ord. Salmen hedder, hvordan takker vi vor Herre, og vi skal synge den efter prædikenen. I det tredje vers står der sådan, at du vil i dine lyster fare fort, som du er vant. Altså fortsætte, som du er vant til. At du vil i dine lyster fare fort, som du er vant. Og dig dog ved Jesus trøster, går i evighed ej an. Kære hjerte, et af to, enten ud i bøn og tro, syndens vej at fly og hade, eller lide sjæle skade. Rensag jer selv, om I er i troen, prøv jer selv. Ved I ikke, at Jesus Kristus er i jer? Ellers står I ikke jeres prøve. Eller sagt med Brorsons meget nærgående ord, som har hentet inspiration fra netop dette bibelvers. Lyset er i verden kommet. Ved du også, at du tror? Har du nogen tid fornummet, at din Jesus i dig bor? Har hans nådes strålers kraft i sin sjæl den virkning haft? Kan du i dit hjerte finde, at der er et lys derinde? Nogle af jer vil måske kende den svenske forkynder og skribent Carl Olof Rosenius.
Tidligere på måneden, den 3. februar, kunne vi fejre 200-året for hans fødsel. Og Rosenius er jo især kendt for hans vidunderlige fokus på Jesus og frelsen, som vi alene har i ham. Og nogle gange overgår hans forkyndelse selveste hans læremester Luther i hans måde at fremlægge evangeliet. Men Rosenius har ikke kun de mest varme og givende evangelieord at give videre. Det vil du lægge mærke til, hvis du læser hans skrifter, hvilket jeg kun på det aller varmeste kan anbefale enhver at gøre. Men hvis du læser hans skrifter, så vil du lægge mærke til, at han ikke så sjældent kommer ind på spørgsmålet om selvbedragets fare. Utvivlsomt, fordi han selv frygtede for at blive fanget ind af dette uvæsen. Det er ikke noget særsyn, siger han, at også en oprigtig kristen mister synet på sine synder og ganske stille slumrer ind igen, samtidig med, at han stadig lever og taler som en kristen. Og når samvittigheden er sovet ind, og synden ikke længere føles som en byrde, hvad er der troen? Intet andet end død kundskab. Hvad er talen om Kristi fuldbragte værk? Tomt hykleri. Det går i virkeligheden uhyre let den vej, for mennesket er af naturen tilbøjeligt til kødelig sikkerhed. Hele verden lever i den, og alting omkring os drager imod den. Et andet sted siger Rosenius barsk og direkte: sky ikke lyset. Søg hellere at få øje på det værste i dig selv. Hvis du ikke har prøvet at frygte for dig selv, og aldrig for alvor har gjort Davids bøn til din: rensag mig, Gud, og kend mit hjerte. Se efter, om jeg følger afguds vej. Hvis du ikke har prøvet det, så er du ikke langt fra at være hjemfalden til forhærdelsens forfærdelige dom. Og endnu et sidste citat af Rosenius, hvor han siger: de mest oprigtige og åndsfyldte kristne kender til frygten for muligvis at være bedraget, og har tit i deres uro og angst måtte råbe: rensag mig, Gud, se efter, om jeg følger afguds vej. Skulle du alene da ikke have grund til at frygte og ikke have brug for at lytte til Jesu ord? Så langt Rosenius. Vi er alle undergivet den virkelighed, som profeten Jeremias beskriver på denne måde: hjertet er det mest bedrageriske af alt. Det er uhelbredeligt. Hvem kan gennemskue det? På denne baggrund giver selvransagelsen og selvprøvelsen god mening. Rensag jer selv, om I er i troen. Det er Paulus' opfordring til os alle. Og i det gamle testamente, i salme 139, får vi god vejledning, når vi skal foretage denne selvransagelse. Den sker ved, at vi går i bøn til Herren, ham, der kender os til fulde. Og så siger vi:
For eksempel med ordene fra salme 139, vers 23 og 24. Rensag mig, Gud, og kend mit hjerte. Prøv mig, og kend mine tanker. Se efter, om jeg følger af Guds vej. Led mig af evighedsvej. Disse vers rummer fem bønner til Gud. Rensag mig. Kend mit hjerte og mine tanker. Prøv mig. Se efter, om jeg følger af Guds vej. Led mig ad evighedsvej. Jesus ønsker, at hver eneste en af os skal nå frelst hjem til de evige boliger. Det mål, som han selv har banet vejen for ved sin død og opstandelse. Og han er sjælenes hyrde og tilsynsmand, som skriften siger det. Han hører hvert oprigtigt råb om at blive bevaret i en sand tro til det evige liv. Til ham går du aldrig forgæves. Han ønsker dig i sit rige med en brændende kærlighed. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Herre, vi vil takke dig for, at du gennem dit ord lyser ind over vort hjerte. Og Herre, vi ønsker, at løgnen ikke skal have hjemstedsret i vort indre. Vi ønsker at leve i den sande, ægte og frelsende tro på dig, Jesus. Og er der noget galt med os, Jesus, så vis os det og led os ind der, hvor vi igen får den første kærlighed til dig, så vi lever i troens forbundethed med dig livet igennem. Herre Jesus, tak, at selvom vi kan synes, at du taler hårdt til os, når det drejer sig om dette med selvprøvelsen, så ved vi, Herre, at det er dit bankende kærlige hjerte, der gør, at du taler til os på denne måde, fordi du vil, at vi ikke skal lide skibbrud på troen. Herre, så beder vi om, at du vil trøste alle dem, som er syge og sorgfulde, enten de er fjern og nær. Vær med din nådige hjælp hos alle, som lider under anfægtelser, og stå os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevar din hellige, almindelige kirke og os i den. Og vi beder dig om, Herre Jesus, at din kirke må vokse sig større. Vi beder om, at der må blive vækkelse på Nordsjælland, i hele Danmark og ud over den ganske jord. Herre, vi trænger til, at dit rige må storme frem og ind i hjerterne på mange flere, dem der lever i gudløshedens mørke. Herre, brug også os som dine tjenere, som lys og salt i denne verden, så at mennesker, når de møder os, må forstå, at der er noget, som de har brug for i deres liv, nemlig dig, Jesus. Vi beder også om, at du vil velsigne og bevare dine hellige sakramenter, og lad dit ord have frit løb iblandt os, og giv os, Herre, at vi aldrig sorterer i det, så vi kun vil høre de ord, der behager os, men at vi må høre dem alle. Og så beder vi om, Herre, at dem, der sidder
og har det svært nu, at du vil lade dit nådes lys skinne for dem. Og så beder vi dig særligt for de kristne ud over jorden, der bliver forfulgt, fordi de tror på dig. Vi beder dig for venskabsmenighederne i Bansko i Bulgarien og Konso i Etiopien. Vi beder dig for Samuel og Katrin i Peru. Vi beder dig for Israel og det jødiske folk, hvor de er spredt ud over hele jorden, at de snart må få øjnene op og se dig som deres frelser, så vi engang kan samles med dem i den evige herlighed. Vi beder også særligt for alle i menigheden her, der er syge eller har det svært. Vær med vores bibelskoler, LMH, Børkop og discipleskolen ved Genesaret Sø. Og vi beder for de kristne friskoler. Og så beder vi dig for hinanden, både os, der er til stede i dag, og de, der lytter til optagelserne af gudstjenesten. Hold din beskærmende hånd over Danmark. Hjælp Folketinget og regeringen til at styre vort land efter din gode vilje. Og vi ved, Herre, at der er mange, der har styrende funktioner, som i den grad trænger til at blive kursjusteret ind på dit ord. Herre, kun du kan gøre det under med dem. Ja, vi beder dig for alle, der sidder i Folketinget, at de må lære dig at kende og få troen i eje, så får vi et land, der bliver anderledes, end det er nu. Velsign og bevar dronning Margrethe og hele hendes familie. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et liv i en sand tro på dig, den evige salighed. Amen. Og lad os så rejse os og med apostlen ønske for hinanden, vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.